Hej og velkommen til den her video. Mig og Frederik, vi er i gang med at lave en ny let's play. Ja, eller en ny en. Det er min første video. Og ja, vi vil gerne gå i gang nu. Yes, og vi begynder bare. Ja. Der står på nummer 3. Var der ikke, slog du ikke bonuskisten? Nå jo. Men, Kan du finde kisten? nej, det kan jeg kraftigt ikke. Find havre. Den klarer altid at være tæt på. Ja, det ved jeg godt. Hvor er du henne? Der er den. Her, hallo, bagved dig. Det er bare lige ikke talt. Jo, altså, jeg giver dig bare lige. Jeg kan bare lægge. Det er så smidt. Så, du får en fakkel. Mm. Ja, og så får du den her. Den her. Og så lige en pickaxe. Jeg har ikke en pickaxe. Nå jo, ja. Okay. Så går vi jo bare lige i gang. Ja. Wow. Fuck. Bare en skov. Det er simpelthen det værste. Nogle gange så får man bare en pickaxe eller en man får næsten aldrig en skov eller andet. Men ja, det er ikke også lige meget. Det kan man jo lave ud af træ. Ja, det er bare lige sådan, vi kan se. Nu. Nå, ja. Bare lige sådan der kan det. Rundt, så kan vi se, hvor lang tid vi har. Det er der, der går den nu, er det? Er det der, der går den? Ja. Okay. Og hvis der kommer nogen ind lige pludselig, Så må jeg virkelig undskylde. Ja, det er bare lige. Det må jeg sgu undskylde. Ja. Eller det er også mig. Ja, det gør det. det. Må jo ikke komme ind. Nej, men det kan jo godt være. Der er ingen, der må komme ind. Nej, det er også vores verden. Ja. Altså, hvad er det? Skal altså lave en ny, hvor de aldrig vil være med, for det kun den her. Ja. Den, vi kan jo ikke. Men det skal vi ikke til at aftale nu, når vi er ved at lave video. Det er også det. Det skal være mest spændende, når det er, vi laver video. Yes. Det gør YouTube. Meget træ har du. Det gider vi ikke. Altså, Men jeg har... kan vi ikke også hugge træ til det? Altså, jeg har 50 planker. Nå, det er okay. Fint. Jeg laver lige en... Ja, det er fint. Jeg har 18 stykker træ. Hvor mange planker har du overhovedet? Nej, jeg har 58. Okay. Skal vi sådan her? Og ja, jeg sidder lige ved siden af, men nogle gange der bliver det højst sandsynligt nok over Skype. Nej, fordi der kan I ikke spille sammen. Okay. Ja, nu er der så nogen, der skriver, at det er vist også kun de får. Og ikke til. Men ja, Det skal jeg ikke tage. det skal jeg ikke. Vi ved godt, hvad det er. Jeg har lige noget til dig. Skal I ikke også sige, hvad I hedder inde på Skype og sådan noget? Hvad? Skal I ikke også sige, hvad I hedder inde på Skype? Jeg tror, jeg lige med det. Det tror jeg ikke er en god idé lige nu. Men fordi jeg er jo lige nybegynder, så det er jo ikke så godt. Og der vil Christian, han vil ikke vise sit ansigt. Nej, det er helst ikke. Han vil kun filme ind i computeren, fordi han gider ikke lave. Hvis han vil lave en ASME for eksempel, ja, så bliver det inde i computeren, han filmer for eksempel. Og det er jo også, det er jo fint. Altså måske på min, Måske på min, altså jeg tror heller ikke, eller måske på min, du går i 5 minutter i rækken, hvad laver du? Så går det ordentligt. Jeg skal nok nogle dyr og zombier til. Prøv at tjekke lige. Nej, det har jeg ikke. Heller ikke. Skal jeg tage lidt et hus? Nej, jeg skal måske ikke. Død dog, kylling, man. Du skal ikke få kylling. Jo, vi kan godt lige starte med at lave et lille skur eller et eller andet. Hvor er du? Bare ud af det træ, kan vi ikke bare lige her sådan lige starte. Nej, prøv at vente. Kan vi ikke lige lave et her? Lige. Død, kom her. Kan hun så? Christian? Ja? På den her, jeg tænker sådan lidt, vi kan også lave sådan
hvor vi byggede sådan et lille hus ovenover, og så boede vi nede under jorden. Men det kan vi jo godt. Men det er jo altid det bedste, fordi så skal man ikke til at have alt det der retade og alt træ og alt det der pis. Altså, hvad fanden? Godt, men lad os bare begynde. Ja, det gør vi. Skal jeg lige bygge overetagen? Nej, du får lige mit træ. Ja. Jeg har et æble, hvis det skulle være. Hvorfor følger den kylling der anden på den lige efter? Fodboldkyllinger. Kæft, det er fandme ikke stort, mand. Ja, du skal jo også grænne. Bare lige, det er jo ligesom bare lige et eller andet højhus. Det er jo ligesom et skur, så lige bare der lidt lille underjordisk hus. Nej, Niklas, du må overhovedet ikke komme ind på. Så kan der lige være vores lille hus her. Så har vi også lige en kælder. Kælder er der større end vores hus. Skal vi ikke lige se det? Det bliver det. Lige lave en lille dør. Ja. Har du en workbench? Ja. Et arbejdsbord. Så Jeg skal nok lave en dør. Nej, det har jeg ikke lyst til. Vi smører lidt noget træ til. Men det er allerede ret godt i gang. Simpelthen, det er simpelthen... Jo, nu står bare slå. Nej, det skal den ikke. Okay, så lad os bare begynde at gøre ned, indtil episoden den slutter. Ja, lad os gøre det. Og det gør den jo på 8 minutter. Så det er faktisk snart. Ja, 2 minutter, så slutter vi af. Jo, sorry. Det er bare jo. Men til dem, der ser den her video, skal jeg bare lige sige, det kan godt være, at jeg laver en video der med, at jeg råb lidt højere, så ellers skal de ikke høre dig. Hvad? Du skal sige lidt højere, skal de ikke høre dig. Jeg kan ikke finde mig, fordi så der I larmer helt vildt. Ja, her Christian. Her skal vi nok holde kæft. Skal vi være her? Ja, men gider du ikke lave noget kul? Eller det gør vi næste. Men Men ja, YouTube. Tak for den her episode. Næste episode, der får vi gravet ud og sådan lidt. Og så lavet vores hus og alt det der. Ja. Så vi ses. Hej hej. Hej hej.